har mange bekendte, men jeg savner at have nogle sådan nære venner i mit liv, som jeg kan snakke med og ses med rigtig meget. Og er jeg monetom? Er jeg ikke? Det vidste jeg ikke lige helt. Jeg har altid været en meget genert pige. Altid. Meget stille. Så det har også været meget hårdt for mig på den måde, fordi jeg ikke før i tiden ikke har rigtig tur til at kontakte folk og sådan noget. Så har det været sådan meget svært. Jeg føler mig allermest ensom, når jeg sidder hjemme for mig selv og ser fjernsyn eller sidder på computeren og ikke er sammen med nogen og bare sidder og tænker på alle mulige ting. For eksempel ser jeg venner, når det er der. Så ser jeg godt nok ikke i fjernsynet, men jeg ser også Paradise på computeren. Det vil betyde rigtig meget at kunne tilbringe tid med venner i hverdagen, i stedet for bare at sidde derhjemme og ikke lave noget og ikke være sammen med nogen og bare sidde for sig selv. Jeg sådan prøver at kontakte folk og spørge, om der er et eller andet, vi skal lave, sådan noget, men så er det ikke altid, at de lige svarer mig. Og så kommer jeg ikke ud, og så sidder jeg bare her for mig selv og ja, ikke lave noget og ikke er sammen med nogen. Det kan godt føles ensomt. Jeg håber på, at jeg kunne tilbringe tid med nogle af mine venner. Sådan sidde i parken og hygge sig og høre musik eller snakke og sådan nogle ting. Jeg kan sådan godt blive ked af det og nogle gange. Og det er ikke sjovt at sidde alene og være ked af det og ikke snakke med nogen og sådan om det. Hvad skal jeg gøre? Jeg kan jo ikke, hvis der ikke er nogen, der gider at være sammen med mig, så ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre. Altså, min mor, hun vidste godt, at jeg var ensom. Det var hende, der foreslog mig at tage ned i ventilen, og hun gjorde det for at hjælpe mig. Og det var jeg også rigtig glad for, at hun gjorde. Så ja, snakkede med dem derinde og prøvede at være der. Og så synes jeg bare, at det var sjovt og hyggeligt at være der. Og jeg synes, det er hyggeligt at kunne være sammen med andre unge mennesker, som har det ligesom mig. Hvem vil du have så? Den eneste gang, jeg har trykket på det. Jeg har fået mere mod på at tage kontakt til andre. Hvis der er nogen, der lige skal i byen, eller så spørger jeg om, jeg må tage med dem, eller om der er nogen, der har lyst til at tage i byen, og hvis der er nogen, der siger ja, så gør jeg også det her. Så bliver jeg glad og tænker, yes. Hvad er det, så der er ekstremt noget?